Velkommen til den her lektion i trigonometri. I den her lektion der vil jeg vise, hvordan man kan bruge Mabel's trekantsolve til at løse opgaver i trigonometri. Vi har en opgave her foran os, som jeg vil vise, hvordan vi løser. En bestemt type trekant, ABC, er længden fra A til C 12, og vinkel C er 25 grader. Det var oplysningerne. Så kommer opgaven. Bestemt længden A til B og arealet af trekanten, når længden fra punktet B til C er 10. Godt. Vi skal bruge trekantsolve, og for at bruge den, så skal vi bruge gympakken. Og imellem alle de her mærkelige kommandoer, der finder vi den, vi skal bruge, nemlig trekantsolve. Og da alt den her tekst er overflødig, så sætter jeg lige et kolon der, sådan. Jeg skriver 3, og så kommer den med forslaget trekantsolve. Så sætter jeg en parentes, og inden den her parentes, der skal jeg give Mabel 3 oplysninger om trekanten. Den første oplysning, jeg kan give, det er, at siden lille b, den er lige med 12. Den næste oplysning, jeg kan give, det er, at vinkel c herovre er lige med 25. Og den sidste oplysning, jeg kan give, det er, at siden bc, som også er det samme som lille a, er lige med 10. Så trykker jeg på Enter, og så får jeg mine svar. De svar, jeg nu får ud, det er, hvad er vinkel B, hvad er vinkel A, og hvad er længden af siden lille C. Og det var faktisk det sidste, jeg skulle bruge. Så jeg kan nu ved et tidspunkt skrive en tekst, skifter til tekstmode, og så skriver jeg så A, B, er 5,15. Der er ikke nogen enhed på, så vi stopper bare her. Den anden ting, vi skal regne ud her, det er arealet. Arealet er trekant ABC, når BC er 10. Og for at gøre det, så vil jeg bruge arealformlen. Og arealformlen for en trekant, den er en halv gange en side gange en anden side gange sinus til den mellemliggende vinkel. Så vi ved nu, at arealet af trekanten er F trekant ABC er 25,4. Og det var opgave A. Så der kan jeg lige markere teksten her. Og så sige, det var opgave A. Så kan jeg lige pakke den sammen. Så har vi den anden opgave, opgave B. Vi skal bestemme længden BC og vinkel B, når arealet af trekanten er 15. I den her opgave, der skal vi igen bruge den samme arealformel, som vi lige brugte. Men i det her tilfælde, der har vi altså et udtryk, hvor vi siger, at 15, som er arealet, skal være lige med A til C, som er 12, gange. Og så skal vi have B til C. B til C vælger jeg at kalde lille A. Gange sinus til, og så skal vi have den mellemliggende vinkel her, 25. Det vi opdager nu, det er, at det er en ligning. Så derfor vil jeg vælge at skrive solve foran, for at fortælle Mabel, at jeg ønsker, at denne her ligning bliver løst. Jeg får så ud, at lille a, altså længden fra b til c, den er 5,9. Så det skriver jeg ned her. Tekst. BC er 5,9. Det andet, det er, at vi skal bestemme vinkel b. Og vinkel B kan vi bestemme ved hjælp af trekantsolve. Så jeg skriver 3, og så kan I se, så står der trekantsolve herovre. Derfor kan jeg bare trykke Enter. Og nu skal jeg så skrive ind, at lille a er lige med 5,9. Bemærk, at jeg bruger decimalt punktum. Vinkel C er 25, og lille b er 12. Sådan.
Jeg får nu ud, at vinkel B er 134. Sådan. Og jeg kan så markere her og sige, at det her, det er så opgave B. Og jeg har nu løst opgaven, og I har set, hvordan man kan bruge trekantsolven, og hvordan man kan bruge arealformlen for en trekant, når man ikke kender højden, men kun kender sider og vinkler. Og det er sådan nogenlunde det, man skal kunne. Det var alt for den her lektion.